Velkommen til. Klokken er 10, og vi skal have et lille webinar i dag. Mit navn er Michael Rosenørn. Jeg er fra Concitgruppen. Hvem er Concitgruppen, spørger jeg måske. Det er en virksomhed, som består af Dynateam, PC Software, som er Navision og Navi, og jeg ved ikke, der er blevet kaldt gennem årene, men også nu Business Central, ERP-huse. Og så har vi nogen, der hedder Ivan Analytics, Global Solutions 365, EasyFlow Agency og Nordic NDC, som beskæftiger sig med andre vigtige forretningsområder for virksomheder. Alt fra business intelligence til webshops. Men det er ikke det, der er det vigtige i dag. Det vigtige i dag, det er at sikre, om jeres økonomisystem er up-to-date og overholder det kravene i den nye bogføringslov. Som sagt, jeg er Michael Rosenørn fra Concitgruppen, men jeg kan ikke gøre det her alene, så jeg har inviteret, eller vi holder det her webinar sammen med Michael Lied fra Easy Project, ikke Easy Flow, som er vores datterselskab, men Easy Project, som har en hel masse indsigt i projektstyring og deslignende. Michael, vil du give dig en kort præsentation af dig selv? Ja, jeg hedder Michael Lied, og jeg er salgschef i Easy Project, og fedt vi kunne mødes i dag, Michael. Vi har jo samarbejdet i mange år omkring projektstyring med installationer til Microsoft-miljøer, og er jo maskinrummet for virksomhedernes projektstyring, før at bilag, fakturer og så videre lander over hos jer, og det har været nogle solide løsninger, vi kører. Ja. Michael og jeg, vi vil tage jer igennem det her webinar i dag, men jeg vil så lægge lidt ud med lige at tage et skridt tilbage. Fordi det er jo lidt en broget flok, der deltager på den. Ikke nødvendigvis. Så for vi alle sammen kommer igennem det her forhåbentlig godt og interessant, så har vi lavet en lille agenda, hvor vi først vil snakke om den nye bogføringslov. Så vil vi give en kort intro til Business Central. Vi vil snakke lidt om nogle produkter, der hedder Document Capture og Expense Management, ganske kort. Og så kommer vi over til projektstyringen, som Michael vil dykke ind i. Vi vil gennemgå Easy Project og Business Central instruktionerne, og så vil vi snakke lidt om næste skridt. Og så har vi en afrunding, og så har vi spørgsmål til sidst. Det er jo ikke kun Michael og jeg, der er på kaldet i dag. Jeg har også vores salgsfolk med, der kan være belejlige med at hjælpe med at svare på spørgsmål. Og så har vi også min gamle kollega Benny med, så vil sige gammel ja. I hvert fald også meget erfarne og meget inde i netop integrationen mellem Business Central og Easy Project. Så I er rigtig velkommen til at stille spørgsmål nede i chatten undervejs, og så tager vi det, når vi kommer til Q&A. Jo flere spørgsmål fra jer, jo bedre en session bliver det. Men lad os hoppe ud i det. Den nye bogføringslov. Vi har et lille udpluk af den, fordi det er ligesom nøglen for noget af det, vi gennemgår i dag. Fordi hvis det ikke er på plads, så er det ligegyldigt, hvad vi laver. Hvis vi kan overholde bogføringsloven, så er det ikke så godt. Den trådte i kraft 1. juli sidste år. Skal vi sige, i princippet trådte den i kraft. Det er ikke alt, der er trådt i kraft endnu. Fordi noget af det, der er trådt i kraft, det er de der bogføringsprocesbeskrivelser, der er lavet nu. Men alt efter, hvornår du var forretningsår, så kan det godt være, at det først træder i kraft fra jer 30. september senere i år. Der er kommet en hel del krav til procesbeskrivelse, så det er ikke bare at sige, at vi har lavet det her. Der skal en række forskellige ting ved. Og så derfor har Erhvervsstyrelsen faktisk udarbejdet en lille skabelon, en template til, hvad det er, de gerne vil have, og hvad de kan forvente, at I kan levere. Og hvis I, når I får præsentationen, så er der et link til den her, til Erhvervsstyrelsens skabelon, til hvordan den skal udarbejdes. Yderligere, så kommer der også krav om, at man skal have et godkendt digitalt bogføringssystem. De krav er det så ikke helt på plads endnu af Erhvervsstyrelsen, men frem til 30. september i år, der vil de samarbejde med forskellige udbydere af digitale bogføringssystemer og komme med en liste, hvad der er godkendt og hvad der ikke er godkendt. Vi arbejder med Business Central, vi arbejder med Easy Project, vi arbejder med en platform, som nok skal hjælpe jer med at understøtte det her. Men det er meget vigtigt, at I får en påtegning om, at I benytter certificerede systemer, for ellers så kommer jeg til at lave meget mere papirarbejde ifølge den nye bogføringslov. Og så skal alle bilag
gemmes digitalt. Og det er noget af det, vi vil snakke om i dag. Hvorfor at vores løsninger kan understøtte det. Og hvordan det kan hjælpe jer. Ikke nok med bare, at I får en nemmere hverdag, men også en der overholder spillereglerne. Der kommer jo også krav om, at backup, det skal være digitalt. Det er ikke nok at have sådan en god gammel bånd backup, man har liggende nede i skuffen. Så når kontoret brænder, så brænder det hele. Det skal være digitalt tilgængeligt hos tredjepart. Og hvis man kører det i cloud, jamen så ligger det jo allerede hos tredjepart, hvor man så kan give tilladelse til. Så det har man så også heldigvis ikke den udfordring, at hvis det hele er brændt, at man ikke behøver at forklare, hvorfor det hele lå et sted. Men det er et væsentligt krav, der også er kommet. Så derfor så vil vi snakke primært om cloud, og vi vil snakke om at have det hele gemt digitalt i dag. Bare for vi alle sammen er enige om, hvad er Business Central? Jamen, det kan hjælpe dig med salg og køb og regnskab og alt muligt. Basalt set, det kan hjælpe dig med at drive din forretning. Hvorfor synes vi, at I skal bruge Business Central? Jamen, Business Central, det bygger på den seneste generation af Navision. Navision har eksisteret i længere tid, end jeg har arbejdet i den her branche, og det er efterhånden en del år. Så det er jo ikke fordi Business Central er en ny opfindelse. Nu har vi fundet på noget helt nyt. Nej, det er de samme principper, man benytter. Så der er årtiers viden om forretnings- og økonomisystemer. Det ligger med i det her til små og mellemstore virksomheder. Der har været millioner af brugere, der har brugt det her produkt i tusindvis af virksomheder i hele verden. Så det er en solid, stabil platform. Så vi tilbyder en suite af funktionalitet, hvor du tager det, du har behov for i brug. Det kan være småt, det kan udvide, du kan gå big, som det nu passer. Så hvorfor skulle man benytte en cloud online løsning? Jamen, man kommer hurtigt i gang. Og hvis det er Business Central, så får du lavet opdateringer løbende, automatisk. Ikke store, kæmpe opgraderingsprojekter, som man skal igennem fra det ene øjeblik til det andet. Så er hosting jo inkluderet med Business Central, så man skal ikke ud og få det hostet et andet sted og have en separat udgift til det. Og det kører på en enterprise level sikkerhedsniveau. Nogle af verdens største virksomheder kører på den samme platform. De kører ikke nødvendigvis Business Central, men de kører på Azure. De kører i det samme sikrede miljø, som Microsoft også benytter her. Og så kan man bedre udnytte hele Microsofts økosystem. Og det er vigtigt, fordi i denne her verden, som vi også har det med Easy Project, der kan man ikke forvente, at man kan alt i et. Man skal heller ikke alt i et. Fordi hver gang man siger, at vi skal kunne det hele her, så er man måske nødt til at lave et kompromis. I stedet for at sige, at vi laver det, vi er gode til. Og så får vi en god partner som Easy Project til at gøre det, de er gode til, og så binder vi det sammen. Blandt andet ved hjælp af Microsofts teknologier. En kort demo til dem, der ikke ved, hvordan Business Central ser ud. Så vil jeg kunne sige, det er sådan her. Dem, der ved, hvordan det ser ud, der er det ikke en stor overraskelse. Så derfor bliver det også meget kort. Man arbejder ud fra den gode gamle avisforside. Man har det, der er vigtigst, front and center. Og så har man avisen, man ellers kan køre ned af og se, om der er andre ting, som er vigtige. Der skal den så lige vågne lidt op, fordi avisen her, den er lidt træt i det lige nu. Men som sagt, det vigtige ligger heroppe. Jeg kan meget hurtigt se, hvad for nogle aktiviteter jeg skal se. Der er noget, der er rødt. Der er stor forfalden salgsfakturbeløb. Det er noget, jeg skal reagere på. Jeg kan kigge på det. Jeg kan arbejde med forskellige profiler. Der er ingen, der siger, at jeg skal bruge virksomhedsleder som det skal. Jeg kan være bogholder, jeg kan være andre ting. I kan få lavet jeres egne profiler. Vi kan dele jeres medarbejdere op til forskellige profiler, så de får lige det, de vil gerne have. Det kan tilpasses. I kan individuelt tilpasses og sige, forfalden fakturbeløb, jamen det er noget, jeg gerne vil have som en genvej, hvis jeg nu ikke havde det som en aktivitet, så bogmærker jeg den bare, og bum, så ligger min debitorposter pludselig herop, som jeg kan arbejde med. Meget simpelt, meget nemt. Og det kan en hel masse. Og det er ikke det, vi skal snakke om i dag, men det var bare for, at I lige fik en smagsprøve af, hvordan det så ud. Så sagde jeg så, at det er jo vigtigt at kunne lave udvidelser og arbejde med andre produkter, i stedet for at man kan tro, at man har det hele i en løsning. Det er ligesom jeres mobiltelefon. Der forventer I også bare, at I kan plukke nogle apps ind, og så kan I se fjernsyn, eller I kan streame, eller I kan læse jeres mail, eller I kan
navigation til, hvor I skal ud og møde med en kunde. Og det er det samme, vi gerne vil her. Vi vil gerne tilbyde integration til Easy Project som et plugin. Vi vil gerne hjælpe jer med digital opbevaring af dokumenter, for eksempel dokumenthåndtering med Document Capture. Vi vil gerne kunne hjælpe jer med jeres udlæg, kørsler og diæter med Expense Management og binde det hele sammen. Document Capture, siger jeg, hvad er det? Jamen, vi deler det op i 3 områder. Der er indkommende dokumenter, så er der noget Document Capture Service, og så har vi det, som der sker inde i Business Central med registrering af bogføring og arkivering. Det kan komme med gode gamle papirdokumenter. Det kan være e-mails med vedhæftelser som pdf'er eller endda XML, eller komme direkte digitalt fra en B2B-udbyder. Papirdokumenterne, det skal igennem en scanner, fordi ellers så de der mærkelige sorte ting, der er på den hvide baggrund på det der stykke papir, man holder i hånden, det skal jo læses og forstås. Så det kan man scanne ind. De fleste printerscanner kan gøre det i dag. Eller også så kan man, hvis man har fået det som en pdf, bare få det automatisk downloadet og sende igennem den samme proces. Og digitalt, jamen, så bliver det jo bare hentet, fordi så er det et XML-dokument, der kommer ind. Så kan man køre den her oversættelse fra sorte klatter på papir til forståelige data, enten med en lokal installation, en cloud-installation, eller igennem det her Delivery Network, hvis det er i dokumenter, der kommer. Og det skal jo så et eller andet sted hen, og det er så bygget alt sammen inde i Business Central, så det er der, hvor man træner systemet til at forstå, hvordan det skal se ud. Man registrerer dokumenterne, der kommer ind. Det kan gå til godkendelse, hvis det er nødvendigt. Man bogfører det, man arkiverer det, og det hele bliver styret derindefra. Og det hele bliver gemt. Det originale e-mail kan blive gemt. Eventuelt vedhæftinger, der kommer ud over det dokument, der bliver gemt. Det bliver alt sammen gemt digitalt sporbart i forhold til bogføringsloven. Tilsvarende fra Expense Management side, jamen der kan man jo have en expense-bruger, et bogholderibruger og en godkenderbruger. Expense-bruger er dem, der bruger alle firmaets penge. Det kan de gøre via en app eller en portal, når de indrapporterer, hvad de har brugt penge på. Så over i bogholderiet, der sidder de typisk i Business Central og arbejder. Der får de så de forskellige udlæg, kørsler og diæter ind, som medarbejderne har haft, eller dem, der laver udlæggene eller bruger pengene. Og de kan sende påmindelser tilbage, hvis de ikke har afleveret det, de skal. For eksempel, de har sendt uden en kvittering. Hvis de er ude, så kan de jo tage et billede af, de har købt en flybillet, så kan de tage et billede af den og sende ind. Men hvis de så kun sender en udlæg på flybilletten, men ikke noget bilag, så kan de sige, hov, vi skal have et dokument. Og det hjælper jo så også til at overholde det digitale bogføring, for igen, det hele bliver gemt digitalt. Det kan også godt være, at, og det kan igennem det der Continue Online, det kan også godt være, at man har været så frimodig at udstyre sine medarbejdere med et firmakort. Der kommer også en hel masse transaktioner ind, der bliver sendt op til Business Central, og dem kan de jo så se, Hans han har brugt 700 kroner på nogle togbilletter, det har vi da ikke fået ind. Så kan de sende påmeldelser over og sige, vi skal have dokumentation for det og få det hele gemt. Og så kan man køre det igennem godkendelse enten lokalt eller igennem en cloud-løsning, og så kan godkenderne gøre det i Business Central, eller ved webgodkendelse, eller igennem godkendelsesportalen. Alt sammen meget simpelt. Men det er jo fra Business Central siden, og I sidder og siger, det her det er jo Easy Project, nu vil vi se noget Easy Project, giv mig noget Easy Project. Så jeg tænker, hvis jeg nu skifter over til Michael, det lyder meget eksistentialistisk her, ja, Michael til Michael. Værsgo, Michael. Ja, tak. Hvis du deler din skærm, så kan du også vise med. Tak for det, Michael. Ja, jeg vil også lige starte med at lave verdens hurtigste gennemgang af vores projektstyringsværktøj. Jeg vil jo nævne, at vi er jo ikke godkendt som et godkendt bogføringssystem, men i samarbejde med Dyna Team og integration til Navision, eller så Business Central, eller for den sags skyld Navision, så ender vi jo med at få lavet en faktura i Easy Project. Bilag kommer fra Business Central over i
Easy Project, sådan så at man kan få faktureret sine projekter. Og det er jo egentlig der, vi begynder at hænge sammen med at have faktureringsgrundlag og fakturer i 2 systemer. Ganske kort om Easy Project. Vi er en 360-grader projektstyringsværktøj med primære brancher og kunder inden for arkitekter, rådgivning, ingeniører, konsulenter, generelt vidensbaserede virksomheder og projektorienterede virksomheder. Den hurtige demo af Easy Project. Vi er et projektstyringsværktøj med et stift fokus på økonomi og fakturering af det faktureringsgrundlag, som der måtte være på forskellige projekter. Vi håndterer en masse andre forskellige projekter, fast pris, medgået tid og i den dur, og leverer en lang række økonomiske nøgletal for projektlederen og økonomifolk, som der er mange deltagere af i dag. Igangværende arbejde, statusrapporter, udvikling på projekter, som jo påvirkes af faktureringen, som selvfølgelig så skal samles og udføres i Easy Project. Projektet er lynhurtigt at oprette. Vi har nogle ydelser, der skal laves, budgettering, registreringerne på projektet, projektstyringsdelen for projektlederen, tidsplaner, visuelle tidsplaner til overblik af faser og opgaver i projektet. Planlægning yderst centralt, også i økonomiske beregninger. Hvem laver hvad, hvor meget er de belastet, hvor lang tid har de til opgaven i en vis varighed. Super let drag and drop for at omplanlægge i systemet. Og igen, det spiller jo ind på de her økonomiske rapporter, som vi leverer på projekterne. Budgetter, simple budgetter, vi har komplicerede projekter, eller projektøkonomi detaljeret ned på eneste ydelsesniveau hen over tid, januar, februar, marts derudad. Og så begynder vi jo ligesom at have nogle projekter, og registreringerne kommer ind, hvor at vi kører på timer og udlæg i en sådan, skal vi sige, almindelig opsætning med Business Central. Timer og kilometer laves i Easy Project, hvor at udlæg og købsfakturer som regel er jo godkendt i det, Michael nævner omkring Continuous Expense Management, og de ryger direkte ind på sagerne, og så samler vi hele faktureringsgrundlaget inde i Easy Project. Det gør jo i sidste ende, at vi har en faktura i Easy Project på et givet projekt. Det kan være rateplaner, betalingsplaner, konto, medgået tid. Og det er jo i sidste ende den faktura, som vi så lægger tilbage i Business Central til bogføring og regnskabet, og selvfølgelig de krav, der så er til bogføringsloven og Business Central omkring opbevaring og digitalisering og transparens osv. Hvis vi lige hopper tilbage til demoen, som nævnt, så er det vores opgave for ledelsen, økonomiafdelingen og helt ned til projektlederen at sikre det korrekte overblik af igangværende arbejde, økonomiske statusrapporter, faktaopgørelser, fremdriftsrapporter osv. Ledelsesrapporter for jer og selvfølgelig også projektlederen. Når vi snakker fakturerne, jamen så er det jo til dels for jer og projektlederen, alt efter hvem der har faktureringsansvaret. Men grundlæggende så sidder du med din faktura i Easy Project, og du har hele dit registrerede faktureringsgrundlag. Den faktura, der ligger i Easy Project, den bliver selvfølgelig i Easy Project, så den er hele tiden digitalt gemt, men også sporbar i forhold til den faktura, der nu ligger over i Business Central. Faktureringsgrundlaget, der er ikke nogen krav i bogføringsloven omkring dokumentation omkring selve faktureringsgrundlaget. Men hele tanken omkring at gemme digitalt, det er jo selvfølgelig noget, som vi i høj grad tager seriøst. Sådan så at man også historisk har alle sine data på projektet og har transparens omkring, hvem har lavet hvad, hvem har registreret, hvad for nogle timer er det, vi har faktureret på denne her faktura, som nu ligger over i
i Business Central. Vi er meget fokuseret på brugervenligheden. Vi har en stærkt tro på, at de bedste økonomiske nøgletal og den optimale faktura genereres ved, at projektmedarbejderne har lette værktøjer til at danne faktureringsgrundlaget. Det skal være let at timeregistrere, det skal være let at godkende, ligesom vi gør med udlæggende og købsfakturerne, så kan man jo selvfølgelig godkende timer og kilometer i Easy Project. Og jo lettere det er, jo mere korrekt og jo bedre data får vi selvfølgelig også, og dermed med på tidsager bedre fakturering. Så lige for at lukke, vores Easy Projects del af selve bogføringsloven af, så er vi, som nævnt til at starte med, så er der jo ikke noget krav om, at vi skal være godkendt som en bogføringsløsning. Men vi har jo en sporbarhed i den faktura, der bliver lavet i Easy Project, og den faktura, som nu ligger over i Business Central, hvis der er et krav om at gå i dybden rapporteringsmæssigt eller i den dur. Så ligger der også noget i lovens principper og tanker, sporbarhed, at man gemmer data, som vi viderefører helt ned på den enkelte registrering. Det er jo noget, man bruger i praksis i dag til dokumentation over for kunder, bilag, der kan sendes til kunderne. Men den er videreført og bliver selvfølgelig gemt i Easy Project. Tilbage til dig, Michael. Det var Easy Project. Yes. Jeg tager lige skærmen igen. Show my screen. Integrationen i Easy Project, den foregår på forskellige områder. Det er med debitorer, kreditorer, projekter, sager, købsfakturer og salgsfakturer. Det er jo meget simpelt alt sammen. Men lad mig lige gå ind i den lidt dybere i den enkelte. For debitorer, jamen det bliver oprettet og vedligeholdt i Business Central. Og så vil de derefter automatisk blive oprettet og opdateret i Easy Project. Så debitorinformationerne ejes ligesom af Business Central. Og det har vi valgt ud fra, at det ofte er bogholderiet, der får at vide, om der er adresseændringer, eller der er nogle andre bogføringsgrupper, der skal ændres, eller et eller andet. Det er dem, der ligesom har styr på det. Tilsvarende for kreditorer, de bliver også oprettet og vedligeholdt i Business Central, og så bliver de oprettet og opdateret derefter i Easy Project. Og igen, betalingshåndtering og den slags ting, det er jo noget bogholderiet kender til. Omvendt gør sig selvfølgelig gældende, at projekter og sager, de bliver selvfølgelig oprettet og vedligeholdt i Easy Project. De bliver så derefter opdateret automatisk i Business Central. Projekter har jo selvfølgelig sin start i projektgruppen, og igen, brug den platform, der er lavet til det, den platform er, i stedet for at sprede der mere end, hvad der er nødvendigt. Købsfakturer, jamen det er jo tit, de kommer ind i bogholderiet først, så derfor bogføres det i Business Central. Og vi bruger meget ofte, kunder bruger meget ofte Document Capture, så de får de automatiske faktureringer ind i systemet, så i stedet for der er fru Hansen-løsningen, hvor hun skal sidde og taste ind med risiko for fejl, plus at det så ikke bliver gemt digitalt, hvis det er fru Hansen, der laver det hele formentlig. Der kommer det ind, og det bliver simpelthen skudt direkte ind og gemt digitalt. Og når man så laver bogføring af købsfakturen, så kan man også vælge, om det er et udlæg til viderefakturering, eller det er en decideret projektudgift. Posterne bliver herefter overført automatisk til Easy Project, og så kan der ske en eventuel viderefakturering til debitor derefter. Samme funktionalitet gør sig også gældende for købskreditnotaer. Så er den anden vej, salgsfaktura, det starter over i EasyFlow, som vi så Michael viste. Der bliver det dannet og udskrevet, og så kommer der en salgsfaktura i Business Central, og det er så her, hvor den bliver bogført med de projektkoder tilknyttet til systemet. Jeg ved ikke, om vi kan huske ganske kort det screenshot, som Michael havde før. Jeg tror, det var der står det 1194 deroppe, der var fakturanummeret på den faktura, du havde på dit screenshot. Jeg skal jo lige sige, det er samme funktionalitet, der sker altså for salgsfaktura.
Så set i Business Central, der har vi vores selve Business Central screenshot, og hvis det var udskrevet som faktura, så ville det se sådan her ud. Det er den måde, det vil skrives ud i Business Central. Men igen, det er 1194, vi er fat i. Det er de samme timer og aflevering og priser og det hele, der er bundet sammen, så der er sporbarhed fra det ene system til det andet. Bogføringen er bare sket i Business Central, og her der bliver selvfølgelig også gemt kopier af alt understøttende materiale. 1194, det var bare det. Så når I får slides tilbage, så kan I gå ned med lupen og tjekke, om det er rigtigt, det Michael han siger. Eller Michael, for den sags skyld. Hvordan kommer I så videre? Jamen, vi har faktisk nogle forskellige pakker, der kan skabe nye muligheder for jer. Hvis I er på en ældre Dynamics NAV, og gerne vil op i clouden og køre det her og i gang, men så har vi en pakke til det. Hvis I allerede er på Business Central, og bare vil i gang med Easy Project, jamen så har vi en integration til det. Hvis I er på en helt anden platform, så har vi en Business Cloud implementeringspakke, vi kører først, og så kører vi vores Easy Project integration bagefter til jeres Easy Project, hvis I ikke har en, ellers vi ikke har en Easy Project. Så jeg er sikker på, at Michael kan hjælpe jer med at få en Easy Project installation også. Og hvis du gerne vil vide mere, så har vi nogle tidligere webinarer, hvor vi dykker lidt ned mere i dybden omkring expense management, document capture og den nye bogføringslov, meget mere detaljeret. Den er jo så fra sidste år, men det er de samme krav, der gør sig gældende. De er ikke blevet meget mere præcise endnu, så vi skal nok holde en og senere på året, hvor vi kommer, når der er kommet nogle flere nyheder deromkring. Men det basale, det er det, jeg har fået at vide i dag. De næste skridt, det kan være at få et møde med PC Software eller Dynateam. Det kunne også være, at du gerne vil sige noget om det, Michael. Ja, men I skal være meget velkommen til at tage kontakt til mig personligt, hvis I vil vide mere om Easy Project. Vi holder også vi har rullet vores 2023-løsning ud af Easy Project og afholder en række webinarer her i januar og februar, hvor vi er brancheorienteret. Og på torsdag, så kører vi arkitekten. På starten af februar kigger vi på vores ingeniørløsning, og så tager vi ellers også konsulenter og generelt andre løsninger. Så man kan tilmelde sig vores webinarer, hvis det er en god metode til at blive klogere på vores løsning. Og her igen, den blå skrift med den understregningen, det er indikation for, at det er et link, så når I får det, så er det bare et spørgsmål om at klikke her. Bum, så kan I blive registreret med det samme. Der er et, vi ikke har med på listen her. Vi kommer nemlig til senere i februar måned at holde et lidt mere dybdegående webinar om integration mellem Business Central og Easy Project, hvor vi rent faktisk går ned og arbejder lidt mere på produktet. Så de her meget, meget highlightede ting, I har fået i dag, det er kun overblikket. Så går vi lidt mere i dybden næste gang. Jeg har ikke en specifik dato endnu, så derfor er det ikke på. Men vi kommer til at sende nyhedsmail ud her inden i den nærmeste fremtid. Der vil det fremgå mere præcist. Jamen, så er det jo egentlig bare et spørgsmål om at lave en lille hurtig afrunding, inden I kan få lov at stille jeres spørgsmål. Den nye bogføringsgrad, det stiller større krav til jeres økonomisystem. Med den her løsning, vi har snakket om i dag, Easy Project og Business Central, så kan vi få en meget mere effektiv kobling mellem jeres projekter og jeres økonomi. Og så kan I få et unikt overblik og styring af faktureringsgrundlaget og projektøkonomien. Og så kan vi gøre kompleks projektøkonomi simpelt, enkelt og nemt at beregne, mere eller mindre automatisk. Og vi kan få jer i gang, uanset om I er på en gammel, nuværende eller en helt anden platform. Der er ingen undskyldning for det. Så det er ikke et spørgsmål, om I har råd til det, det er et spørgsmål, om I har råd til at lade være. Og med det, så vil jeg tillade mig at sige, få fuld kontrol over jeres projekter og opfylde den nye bogføringslov. Er der kommet nogle spørgsmål? Mette? Det plejer at være vores spørgsmålskasse. Ja, jeg har et enkelt spørgsmål, og det er om udlæg og købsfakturer, de ender direkte inde på projektet Easy Project, så vi kan se alle udlæg og fakturer, der vedrører lige præcis det præcise projekt.
Ja, den tager jeg, Michael. Ja. Det kan de gøre, ja. Det er egentlig en valgmulighed, om man manuelt vil lægge de forskellige udlæg og købsfakturer ind på specifikke projekter, eller om de skal ramme projekterne automatisk. Automatikken er jo dejlig, men der er selvfølgelig nogen, der gerne lige vil have kontrol med det. Men vi kan godt tage en købsfaktura, eller tage et udlæg, der er godkendt, kommet ind igennem Business Central. Det rammer projektet i Easy Project og er klar til fakturering med det samme, eller repræsenterer bare omkostningen på det givne projekt. Så det er fuldt automatiseret, hvis man ønsker det. Det var det, vi snakkede om, hvor man kunne bestemme, om det er til videre fakturering, eller det er projektudgift. Yes. Ja. Jamen, jeg tror, det var det. Der er ikke flere spørgsmål. Ikke sådan lige umiddelbart. Så har vi simpelthen, Michael, forklaret det så godt, at de bare har siddet tilbage og sagt, thumbs up, 2 af dem. Det tror vi. Yes. Så der kan ikke være noget galt i det. Så vil jeg som sagt bare runde af og sige igen, fuld kontrol over jeres projekter og få opfyldt den nye bogføringslov. Tak for i dag. Tak herfra, og fortsat god dag.